Hvad er dit største ønske til en ny regering? Mit største ønske? Det må være at få tilliden tilbage til lærerne som de professionelle. At vi får et råderum til at levere den gode undervisning hver dag ude i klasserne. Mit største ønske til den kommende regering, det er samarbejde. Rigtigt samarbejde. Samarbejde med de mennesker, som arbejder i folkeskolen og som ved, hvad det er, der virker. Det er altså lærerne. Det vil rykke så meget. Mit allerhøjeste ønske, det er, at den kommende regering tror på, at lærerne kan og vil levere en gedigen undervisning. Mit ønske til en kommende regering, det er selvfølgelig en regering, som ser folkeskolen som det vigtigste i vores samfund, altså som folkeskolen som kulturbærende institution, og ikke kun folkeskolen som talberegning, altså taluregninger og så videre. For at afskaffe nogle af alle de her nationale test, at man giver lærerne et større professionelt rådrum, end de har haft i meget lang tid, simpelthen giver ansvaret tilbage til skolerne og til lærerne. De største udfordringer, det er jo alle de kommunale besparelser. Der er simpelthen ikke penge nok i folkeskolen. Der skal flere penge, man skal være mere stærk på at sørge for, at ressourcerne til folkeskolen de øges. Det er der ikke nogen tvivl om. Nogle af de største udfordringer, lærerne har, udover den udfordring, der ligger i at rumme alle børn i klasserne, det er jo også, at man skal bruge tid på alle mulige andre opgaver, der ikke sådan er med til at forbedre undervisningen. Som at lave elevplaner for dokumentationens skyld, sende eleverne til PISA-test og samle dem op, når de er blevet ked af det efter at have prøvet det. Og ja, men der er jo mange af de her bureaukratiske eksempler, som ikke skaber en bedre skole. De største udfordringer, det er, at den regering, vi har haft, de har smidt os ud af partnerskabsforhandlinger. Der skal genopbygges et tillidsforhold imellem regeringen, en ny regering og Danmarks Lærerforening. Lige nu, så er det en udfordring, at der skabes sammenhæng mellem krav og ressourcer. Det er både i forhold til lærernes arbejdsforhold, det er også i forhold til, hvad er det for krav, der bliver stillet til skolernes udvikling, hvad er det for nogle penge, der rent faktisk er til stede. Altså det er en gammel traver at sende flere penge, men det er altså ikke forkert, hvis vi ønsker en rigtig stærk folkeskole og nogle topkompetente, engagerede lærere. Det er simpelthen, at man sætter lærerne i højere grad i centrum, at man i endnu højere grad kommer til at sikre enhedsskolen, at man sørger for, at de angreb, der er, eller de forslag til at genindføre niveaudelt undervisning, at det bliver der sat en stopper for. Politikerne, de skal styrke folkeskolen ved at lytte til dem, der ved, hvad det handler om. Det er klart, det er dem, der tager beslutningerne. Men det skulle meget gerne være, ligesom i alle mulige andre vigtige politiske situationer, at være sådan, at når der bliver taget en beslutning, så bliver det taget på grundlag af, at man har lyttet til, hvad er det, folk ved virker. Den kommende regering og politikerne, de skal gøre det, at de skal udvise tillid til lærerne. De skal tro på folkeskolen. De skal tro på, at lærerne gerne vil og kan og gør deres ypperste for gedigen og god undervisning.